Den anden kamp, vi så havde her på streamet, det var Esbjerg imod AC Horsens, så der var det første Bækkelund, som skulle en tur op imod Jenner. Det ligger altså bedst for Jenner at trække sig ud af det opgør med en sejr på det mål, som vi får at se her. Han sad selv og rystede på hovedet efterfølgende. Det var en lidt sjov situation, fordi han var måske lidt heldig med at få bolden til sig. Og i den anden kamp, der var der så Mats fra Esbjerg, der E-Superliga debuterede, og det gjorde han altså mod Jeppe LK, en super svær kamp, han var ude i der. Og lad os også bare sige, det lykkedes ikke helt for Mats alt det, det skulle. Det lykkedes ikke lige præcis for Jeppe LK at trække sig sejret ud af opgøret her, scorer han til 1-0, og det bliver også det eneste mål. I det opgør, vi får dog et par store chancer sidst. Den her, den burde også have givet en kasse, havde måske også gjort det før patchen. Faktisk så får Mats scoret i sin E-Superliga debut, men det bliver altså også annulleret for offside. Vi er dybt inde i tillægstiden, dermed så får han altså et 0-1 nederlag i sin debut, Esbjerg-spilleren Mats, og dermed så bliver det altså også sammenlagt 2-0 til AC Horsens over Esbjerg. AC Horsens, der altså tager en måske enormt vigtig sejr ned i den lidt tunge del af tabellen i spillet om at komme med i de her playoff-pladser. Der ligger de altså rigtig fint til at tage lige et hop et par pladser op af tabellen.